lige lytte lidt prøver, og få lidt perspektiv. Ved I hvad, det er mig, der gør allermest i den her familie, for at få det til at fungere. Jeg står i en situation, hvor der ikke er noget, der fungerer i vores liv. Altså, jeg alle sammen mænd, og det er mig som en i helvede, og jeg bliver totalt forværet. Det går over. Prøv lige at slappe lidt af. Det her kan fungere. Jeg er din barndomsskade. Jeg er dit væsens rod. Jeg gav dig det stærkeste våben. Du skal vide at bruge dem godt. Jeg gav dig de vagtsomme øjne. På dem skal du kendes igen. Møder du en med det samme blik, skal du vide, han er din ven. Din barn.